Var det en god tur? Ja, det var en fin tur. Ja. Der er bestemt plads til forbedringer, så det er godt, det er det første kop, vi skal køre. Ja. Forbedringer, tænker du der dig selv eller ruten? Ja, det er bestemt mig selv, der er ruten, det kan vi sgu ikke sige. Dejligt. Snevejret, var det en udfordring? Ja, jeg vil sige, at omskiftet i vejret var en stor udfordring, fordi ruten var egentlig fin nok med sne på i torsdags i minus 14 grader. Ja. Men i det så slår over i tø og plus 5-6 grader i går, det var en stor udfordring, og der var det faktisk et dårligt spor i går. Men nattefrosten i nat har gjort, at den blev god igen. Ja. Så jeg tror, at folk har fået en fed oplevelse af sporet her i Lemvig.